Nu bærer sølen. Og hvad så? Tusind tak, og velkommen til Varviks julekalender. Det er mandag den 9. december, og vi skal have en af vores marginaløl, kan vi godt kalde det. Flydende spegepølse, er der nogen, der kalder det. Flint Røgbok. Og vi er jo nok nødt til at være ærlige og sige, at Flint Røgbok, det har aldrig været en stor sælger. Men efter vores anden brygger, Søren er holdt, så er salget jo nærmest halveret. Så salg eller forbudt? Begge dele, tror jeg. Det hænger vel lidt sammen. Ja. Men skål i Flint Røgbok. Ja. Hvis man kender ølene fra de steder, hvor de laver traditionel røgbok og sådan noget, så er den jo i virkeligheden i den meget venlige ende. Og med risiko for, at vores brygmester, han spanker mig på... Ja, i løbet af december. Så er det her jo sådan en fusion mellem blåvand, bok og Murtfælds dobbeltbok, og så er der så tilsat noget røgmalt. Så det er altså ikke flydende spegepølse, men det giver sådan den der lette røgsmag, som skulle være helt fantastisk til sådan en rigtig god frokost med masser af røget fiskevarer og så videre. Så det skal vi have en dag. Jeg har ladt mig, det glæder vi sig, men jeg har da ladt mig fortælle, at man tager de der 800 liter, så kører man ud på kasernen, og så hælder man det igennem røret på sådan en havbits. Men det er jo godt, den smager ikke ret meget af røg med, så det kniver nok med havbitserne derude. Så. Faktisk så lavede vi den hedder jo Major Flint, eller den hedder Flint, opkald efter Major Flint, som var forbindelsesofficer. Og grunden til, at vi lavede den, det var faktisk, fordi man indvidede artillerimuseet herovre. Og så skulle man have en eller anden happening. Så vi lavede sådan en røgøl. Og så skrev vi faktisk i vores introduktion og i avisen og så videre. Det var dengang Jyske Vestkysten delte interessante nyheder og sådan noget. Før det hele handlede om fugleudstillinger og bilagssager fra kommunen. Men så skrev de, at der var krudtslam i. Og dagen efter, så ringede de fra Fødevarestyrelsen og spurgte, om vi var klar over, at krudtslam faktisk ikke er en fødevare, så den må ikke komme i øl. Og så viskede jeg til vedkommende der, og jeg kunne godt høre, at det var en af dem der havde virkelig taget det alvorligt fra Fødevarestyrelsen. Jeg ved ikke, om nogen af jer er fra Fødevarestyrelsen, men jeg er godt klar over, at man er kvalificeret, når man har haft sådan 3 ugers AMO-kursus dertil. De fleste herinde, de vil ikke kunne bestå 3 uger. Nej, men jeg sagde så til hende, så sagde du skal vide, at grunden til, at vi skriver krudtslam, det handler jo om artillerimuseet og Major Flint og sådan noget, men i virkeligheden, så er det bare røgmalt, der giver det her, så det er helt legitimt, det vi laver og sådan noget. Og så kunne hun jo sådan berette om historien om, at man for eksempel på Midtfyns Bryghus har lavet en snusøl, hvor man puttede snus i, som jo ikke er en fødevare, og så var man nødt til at kalde det hele tilbage, hvilket gør, at snusøllen jo er en af de mest sælgende fra Fyn i øjeblikket, og sådan noget. Men vi må altså indrømme, der er ikke krudtslam i. Det er bare en lille smule røgmalt, som giver sådan en... Og du har ret i, at jeg tror vores brygger Kim, han har tonet den ned, som ligesom for... Ja, det tror jeg også. Men har krudtslam, har det et E-nummer? Jeg tror netop ikke, krudtslam har et E-nummer. 381. 381. Ja. Så. Men det er jo sjovt som historie, hænger ved ikke ligesom vel som vi havde i starten af december, hvor vi fortalte om historien om hjertensfryd og det fluoridum, der blev serveret på torvet, hvor folk stadigvæk... Det var frøken Friis. Det var også det, jeg mente. Ja, jeg hørte dig også sige. Nu har jeg drukket øl siden. Ja. Men jeg havde faktisk nogen, der kom her for 14 dage siden til en af mine smagninger og sagde, har I stadigvæk den der øl med krudtslam i? Ja. Så den hænger ved historien. Ja. I øvrigt, jeg ved ikke, om nogen af jer har været soldater. Han gad ikke mere. Nej.
Jeg ved ikke, om nogen af jer har... Jeg giver ham en hånd, når han kommer ind igen. Ja, han bliver jo også lige om lidt 80. Han skulle ud og tisse, det er godt tage et kvarter. Lige om ganske få dage, den 21. december, der bliver her Hår faktisk 80. Altså ham der Hår, ikke? Men faktisk så er det sådan, at hvis man er soldat og er over at skyde på Kronborg, så første gang man er med, så skal man faktisk samle noget af det der... Krudtslam. Og så drikke det. 381. Og en naturlig reaktion på det er, at man gør lidt ligesom Kasper i et tidligere afsnit. Ikke bare bøvser, man overbrækker det hele. Og så er man ligesom indvidet til at skyde den af på Kronborg. Ja. Det var jo på grund af kulsyren, jeg gjorde det. Så vi skal huske at have godt med skum på vores øl. Ja. Og det skal vi have resten af december. Det skal vi. Ja. Skål. Skål. Tak for i dag, og rigtig glædelig 9. december.